Så er klokken gået hen og blevet 8, og jeg, Kirstine hedder jeg, jeg er arkeolog på Odense Bys Museer, og det er mig, der er moderator på det her online foredrag. Jeg vil gerne byde jer velkommen og, til det her foredrag om året, der gik i arkeologien, som min kollega Maria Lauritsen vil holde. Og før jeg giver ordet til Maria, så vil jeg lige reklamere lidt det, I kan se på jeres skærm lige nu. Det er oversigten over de online foredrag, vi holder her i februar og marts. Vi håber, I vil kigge forbi til nogle af dem. Og hvis I ikke lige kan memorere, hvad der står her på skærmen, så har jeg lagt et link ude i chatten til foredragene, så I kan se dem på et senere tidspunkt. Der ligger også en opfordring til at gå ind på Facebook-siden, fordi det er også der optagelserne af de her foredrag, de kommer til at ligge. Og så skal jeg minde om, at I har mulighed for at stille spørgsmål under foredraget. Og Maria, hun kommer til at fortælle sådan sag for sag, plads for plads. Så der bliver tid til spørgsmål efter hver lille præsentation, og dem kan I altså stille i chatten, og så giver jeg dem videre. Men så er der vist kun tilbage at sige velkommen, Maria, også til dig, og ordet er dit. Tak. Jamen, så lad os da straks gå i gang. I 2 sekunder. Så kom der liv i den. Godt. Jamen, jeg lige vil sige velkommen til, og vi skal jo så høre i dag om nogle af de arkeologiske højdepunkter, vi har haft her i 2021 hos Odense Bys Museer. Og jeg vil starte med at sige, at 2021, det har været et travlt år. Vi har været rigtig meget ude at grave, vi har været vidt omkring, og vi har været vidt omkring i vores ansvarsområde. Og vi dækker følgende områder. Vi har Middelfart Kommune, der ligger heroppe, vi har Assens Kommune, vi har Nordfyns Kommune, og vi har Odense Kommune. Og som I kan se, så har vi faktisk været ret godt omkring i hele vores ansvarsområde. Og derudover, så har vi faktisk også været uden for vores ansvarsområde i 2021. Vi har nemlig været på Ærø, som egentlig hører under Langelands Museum. Men der har vi været nede og haft en lille udgravning i samarbejde med dem. Så vi kommer vidt omkring, og det betyder altså også, at jeg kommer ikke til at fortælle om alle de her steder, vi har gravet. Der er vi slet ikke tid til, så jeg har valgt nogen ud. Og jeg håber, at dem, jeg har valgt ud, er sådan nogenlunde repræsentative for det, som vi laver. Og at I vil synes, det er spændende. Jeg kommer ikke til at gå særligt dybt ned i nogle af de her udgravninger. Men altså, hvis der er noget, I sidder og brænder ind med, skal I endelig bare spørge, så kan jeg forhåbentlig svare på jeres spørgsmål. Men vi skynder os at springe ud i det, og vi skal til Bellinge. Bellinge, det er et område, der ligger lige syd for Odense. Efterhånden kan man vel godt sige, at det bare er en forstad til Odense, og det er altså et område, som vi faktisk har været i ret tit, fordi det er et område, der udvikler sig ret kraftigt. Der kommer rigtig mange nye boliger, og et af de steder, vi har været rigtig meget, det er det, som vi ser her. Jeg håber, I kan se min mus. Men det her område, der ligger her, det er et nyt område, som blev forundersøgt og undersøgt for en del år siden, og nu skal vi så til at i gang herover. Og hvis man kigger godt efter på det her luftfoto, så kan man faktisk se, at vi er i gang med den undersøgelse, som jeg gerne vil snakke om. Vi er nemlig i gang med en forundersøgelse. I kan se, der er en række grøfter her, som man tydeligt kan se på det her luftfoto. Og man kan nok endnu tydeligere se det, når jeg lige skifter kort her. Det her det er vores opmålinger af området derude. Og her i Bellinge, der vil jeg kun fortælle om forundersøgelsen, fordi vi ikke er kommet videre ind til forundersøgelsen endnu. Men vi foretog den her forundersøgelse i foråret, og det er det grønne areal, som er det område, der skulle forundersøges. Og efter vi var færdige, så har vi faktisk indstillet nogle rigtig store arealer. Jeg mener, det er samlet cirka 4 hektar, som er blevet indstillet til udgravning. Og det er det, man kan se med den lille farve. Det er jo sådan, at vi hovedsageligt har 2 typer af undersøgelser. Vi har forundersøgelserne, som er de her lange grøfter, man tit ser, når man kører rundt i landskabet. Og det er der, hvor vi egentlig laver en form for stikprøvekontrol for at tjekke, om der er noget på et areal.
Hvis der så er noget, så laver vi efterfølgende en udgravning. Og det er altså det, vi skal til at i gang med her ude i Bellinge. Vi går i gang med de store udgravninger i 2022, altså nu her til foråret. Og nu vil jeg fortælle om, hvad vi forventer, at vi skal ud og undersøge derude. Og så kan vi jo se om til næste år, om jeg så sidder og fortæller noget helt andet, eller om vi får nogenlunde ret i vores forventninger. Men det, som vi skal ud og undersøge, det er noget, som ser ud på den her måde her. Det, man kan se i midten, det er en gammel undersøgelse. Den er et par år gammel, og den lavede vi i forbindelse med, at der blev lavet en vej der. Og her kan man se, at der er rigtig meget af det, som vi kalder for anlæg. Det er stolpehuller, og det er gruber. Og hvis man kigger godt efter, så kan man se, at det fortsætter på hver side af vejen. Og lige det, vi ser her, det er hovedsageligt fra ældre jernalder, det vil sige, det er perioden lige omkring år 0, 100 år før og 100 år efter. Og det er egentlig også det billede, vi kommer til at se derude, det er, at vi skal ud og grave rigtig meget jernalder. Det er rigtig meget jernalderbebyggelse, som der er derude. Og vi har selvfølgelig nogle keramikfund, der gør, at vi kan sige, at det her det er jernalder, vi skal ud og grave. Vi har jo allerede undersøgt noget af det, og så kan vi tydeligt se på de stolpehuller og den måde, de står, at der ligger altså huse derude. Og det tegner sig på den her måde, at i jernalderen, der havde man hovedsageligt det, man kalder for træskibede huse. Det er sådan en tegning, man kan se her. Det vi ser, det er jo ikke det, der står over jorden. Vi ser det, der under jorden. Så vi ser bare resterne her. Oftest så finder vi stolpehullerne her, hvor de tagbærende stolper har stået. Og den her type hus kalder vi for et træskibet hus. Og det er fordi, at det taget det bliver båret af de her indre stolper, der ligesom deler huset i tre. Man har luft på begge sider af stolperne. Og når vi så finder den her type huse, så ved vi, at okay, jamen så har man en nogenlunde datering til enten bronzealder eller til jernalder. Ude i det her område, ude i Bellinge, der ved vi også, at vi kommer til at skulle grave noget stenalder, noget bundestenalder. Og det er igen på grund af husene, fordi her der er hustyperne lidt anderledes. Der har man noget, som man kalder for toskibede huse. Og det er det, man ser her. Her der har man et tag, der bliver båret af en midtstillet stolpe. Så ofte så finder man faktisk bare en række af det, vi kalder for tagbærende stolpehuller. Hvis man er rigtig heldig, så kan man også finde rester af væggene, men det er ikke så tit, vi ser det her på Fyn. Udover de her huse, så har vi også andre tegn, der peger på, at vi har stenalder derude. Vi har blandt andet fundet det her meget store forrådskar. Det blev fundet i en gruppe, og I kan se, at det ligger på siden. Og ud fra keramikken, så kan vi se, at det her det er fra den sene del af bundestenalderen. Det vil sige, det er sådan cirka fra omkring års 1700 før Kristi. Lige nu der har vi taget det helt ind på vores museum, ind på konserveringen, og der er de i gang med at tømme det, og noget af det, vi synes, der kunne være spændende, det var jo, hvis der nu var rester af korn i, for eksempel. Men så langt er vi altså ikke kommet endnu, så nu må vi se, hvad det ender med. Derudover så var vi jo meget spændt på den her forundersøgelse, fordi hvis man kigger på de gamle kort derude, så kan man se, at der her centralt i det her kort her, der er en markering af, at der altså er en høj derude, altså en gravhøj. Så den har vi jo også været på jagt efter. Og kortet var sådan set meget præcist. Vi kunne så faktisk godt se den med det samme. Hvis man kigger godt efter, og hvis man ved, der ligger en høj, så kan man godt se, at der er sådan en svag højning her i horisonten. Og da vi trak vores grøfter, så blev det faktisk også meget klart, at der ligger altså resterne af en gravhøj her. Det man kan se i den her grøft, det er det mørke fyld her. Det er resterne af den tørvejord, som har været brugt til at bygge den her høj op. Hvis man har rigtig gode øjne og ikke kigger på en alt for lille skærm, så kan man også se, at for enden af den her pil, der ligger der et leje af sten. Og det er altså en sekundær grav, altså en grav, der er gravet ned i den her gravhøj fra bronzealderen. Det skal lige siges, at vi har jo ikke undersøgt graven. Det gør vi først, når vi går i gang med de egentlige udgravninger.
Men vi kan tydeligt se ud fra den måde, det ligger, og, så, og den måde, det er lavet på, at det her, det er altså en, en grav, der ligger her oven i gravhøjen. Og det er altså ikke den eneste grav, vi har derude. Vi har flere, og i en af dem, der er der blandt andet kommet de her små stykker bronzefragmenter, som er fra en tutuli, altså en bronzeplade, sådan et smykke. Man kender dem blandt andet fra Egtvedpigen, de har de her store bælteplader. Og det er sådan meget typisk gravinventar fra den her periode. Så vi har altså flere grave fra bronzealderen derude, og faktisk så ser det også ud til, at vi har en brandgrav fra jernalderen derude. Og det her med, at man har en gravhøj, og så har man sekundære grave i gravhøjen og omkring gravhøjen, det er helt almindeligt. Vi ser det ganske tit, at man har genbrugt de her gravminder, man har holdt sig til forfædrene, og altså simpelthen fortsat den her begravelsestradition omkring gravhøjene. Så det er altså meget, meget spændende det her. Og lige for at komme med vores tolkningsforslag, og det her det er jo en af dem, jeg er meget spændt på, hvordan det så rent faktisk ender, når vi skal derud og grave, så er det her faktisk det, vi forventer, vi skal ud og kigge på. Vi har en formodning om, at vi skal ud og grave en langhøj, og det har vi, fordi vi kan se, at der er en række stenspor derude, der antyder, at vi har altså en langagtig høj, den strækker sig længere i længderetningen end i bredderetningen. Det er på bund med nogen usikkerhed, men vi kan blandt andet se det ved, at gravhøjen, der er en del af den højfylde, der er, den er blevet pløjet ud, og igen viser det altså et billede af et mere langstrakt monument end et rundt monument. Derudover kan I se de forskellige grave, som vi har derude. Og så faktisk, hvis man kigger, jeg håber, I kan se det, men her der er der en række sorte streger, og det er faktisk artsspor, altså plovfuger, som er ældre end gravhøjen. Så det her det bliver et rigtig spændende sted at komme ud og grave. Vi kommer til at være der fra foråret og hele sommeren. Og jeg er ret sikker på, at jeg til næste år kommer til at sidde og fortælle om nogle rigtig spændende resultater derude fra. Og så tænker jeg, at vi lige skal høre, om der kommer nogle spørgsmål. Jeg skal lige have slået min lyd til. Sådan her. Nej, der er ikke et spørgsmål endnu, og det er også helt klassisk. Der lige går lidt, inden folk kommer til tasterne. Men Maria, jeg tænker på Bellinge. Altså, hvad er det med Bellinge siden? For det lyder, som om der er spor for mange perioder, ikke? Og der er jo stadigvæk landsby og sådan noget. Er det bare super frugtbar jord, eller hvordan? Har du et bud på det? Altså det ligger på noget rigtig god jord. Det ligger rigtig godt i forhold til en række vandløb. Og så er det altså det er omegnen til Bellinge, som er en middelalderlandsby. Så det man har fat i, det er perioden før landsbyen bliver, hvad skal jeg lige sige, lidt landfast, men den får sin endelige placering. Så det egentlig det man ser her, det er måske mere et resultat af at efterhånden så får vi nogle meget store sammenhængende områder, som vi kan undersøge. Og dermed får man altså det totale billede. Tidligere, hvis man kun får en hektar hist og pist, så får man nogle brudstykker af nogle billeder. Her der får vi så store sammenhængende flader, at man kan se, hvordan bebyggelsen udvikler sig igennem flere tusind år. Og det er jo altid spændende. Det er nemlig spændende og ret unikt også. Der er ikke kommet flere spørgsmål, Maria, og vi samler jo selvfølgelig bare op til sidst. Hvis man kommer i tanke om noget undervejs, så skriver man det bare. Og der er altså ikke nogen dumme spørgsmål. Nej, det skal vi også huske at sige. Men jeg vil lade dig gå videre til Hårde. Ja, godt. Jamen, vi rykker lidt mod nordvest op til Hårde, som et af de steder, hvis man så med sidste år, hvor jeg også fortalte om årets udgravninger, så nævnte jeg faktisk den her plads. Det var nemlig en af sidste års første udgravninger. Og den blev afledt af det her store gasprojekt Baltic Pipe, som jo stadigvæk er i gang, men som for os fyldte rigtig meget i 2020, og altså også noget af starten af 2021. Og den her plads, den var
stor, den var flot, og jeg kommer ikke til at snakke ret meget om selve bebyggelsen, selve strukturen derpå, men jeg vil bare lige sige, at det vi fandt her, det er det, man kan se her, en masse blå pletter, som i virkeligheden er mange ting. Det man kunne se, det var, at det ældste der, og det som udgør rigtig mange af de her blå pletter, det var faktisk kogestensgruber, altså det man ser her, det er en form for primitive jordovne. Hvis man kigger godt efter på det her billede, så kan man se, at de her grupper, de er fyldt med sten. Og de her sten, dem har man varmet op. Nogle gange er mange opgange, men man har simpelthen gjort det, når man har skulle lave mad. Så har man gravet et hul, og så har man fyldt hullet op med opvarmet sten. Så har man lagt det, man nu vil tilberede, om det så har været et stykke kød, eller hvad det nu har været, derned, og så har man dækket det til igen, og så har man haft den her primitive jordovn til at tilberede maden i. Og ofte så finder vi de her kogegrupper på bopladser, og der kan de egentlig, altså det er en type, man kender helt fra tilbage fra stenalderen og op igennem jernalderen. Men nogle gange, så finder man dem enten på rækker, eller i et så stort et antal, og ofte uden at man kan tilknytte til en boplads. Og så skifter de ligesom funktion. Man har formentlig stadigvæk brugt dem som ovne, men det er lige pludselig et antal, hvor det begynder at blive nogle andre funktioner, man snakker om. Og her der har man en teori om, at de ofte har været brugt i forbindelse med for eksempel religion, eller i forbindelse med store samlinger. Og herude i Hårde, der har man simpelthen rigtig, rigtig mange af de her kogegrupper. Så det vi snakker om her, det er, at man har et stort kogegruppefelt lige her. Og man snakker om, at vi måske har en hvad hedder det, samlingsplads fra bronzealderen. Udover de her kogegrupper, så har vi faktisk også noget bebyggelse herude fra jernalderen. Og det er sådan set en rigtig spændende plads. Men grunden til, at jeg lige har taget den med den her gang, det er fordi, jeg vil lige vende tilbage til det her pragtfund, som vi jo gjorde herude, nemlig hårsværdet. Og hårsværdet, det var vi jo faktisk så heldige, at det kom på Slots- og Kulturstyrelsens top 10 over de bedste fund her fra 2021. Det er også et helt fantastisk fund. Jeg vil lige prøve at sige, I skal lige prøve at lægge mærke til, hvor gruset undergrunden er her. Altså, det jord, som de finder det her svær i, det er grus, og det er sand. Og det er noget af det, der undrer os lidt. Men hvis vi lige hopper videre, så kan man se lidt mere på det her svær her. Det er et skafttungesvær fra bronzealderens periode 4, og det betyder, at det er så et svær, der er 3.000 år gammelt. Det er noget nær perfekt bevaret, og det er i sig selv ret fantastisk. Men det, der er endnu mere fantastisk ved det her svær, det er, at som man kan se på det her billede, at der er rigtig meget organisk materiale bevaret. Og hvis I lige husker det forrige billede, så er det jo altså fundet i grus og sand. Og normalt så finder man ikke så velbevaret fund i sådan en type jord. Da vi fik det ind på museet, der kunne man se, at det her svær, det har altså været pakket ind i bast. Og ikke kun heroppe på fæstet, som man ser her, men faktisk har hele det her svær været pakket ind i bast. Og der, hvor det ikke er fysisk bevaret basten, der kan man faktisk se det i bronzen. Det har simpelthen korrigeret, så man har aftryk af basten på selve sværet. Så det er vi ikke så meget i tvivl om. Og man kan faktisk også ind under basten se, at der er bevaret træ og horn på selve grebet. Og det har jo virkelig, virkelig begejstret os, og vi er så heldige, at vi allerede nu faktisk er begyndt at få nogle af alle de her resultater, fordi vi har fået foretaget en masse naturvidenskabelige undersøgelser for at finde ud af, hvad det er lavet af de her ting. Og det vil jeg lige prøve at gennemgå med jer. Fordi basten, den er faktisk lavet brændenælde. Og det der ikke, altså lige når man tænker, så lyder det lyder vildt underligt, men det er faktisk meget, meget almindeligt, man har brugt nælde til bast. Og jeg tror faktisk også, at man stadigvæk i dag kan købe for eksempel garn, der er lavet af nælde.
Man kender nælle, det er brugt til tekstiler og til bast, helt tilbage til bronzealderen, så på den måde er der ikke noget specielt ved det, ikke andet, at det er jo vældig fascinerende, at man har kunne lave det her bast, og det stadigvæk holder. Derudover, så hvis man kigger lidt nærmere på det her greb, så her på siderne, der sidder der to træspåner, og dem har vi også fået analyseret, og vi kan nu sige, at de er lavet af hassel. Og så kan man se inde i selve grebet, halvmånen og stykket, der sidder her, det er lavet af horn. Og det har vi også fået lavet analyser på, og de analyser siger, at det er lavet af horn fra ko, og måske endda fra en urokse. Man kan ikke helt specifikt sige, om det er en urokse, men der er noget, der peger i den retning. Og det er ikke usandsynligt, fordi der lever faktisk stadigvæk urokser i Danmark på det her tidspunkt. Og det lyder bare lidt bedre med en urokse end med en ko, så det synes jeg lige, vi skulle have med. Endelig så er der jo selve bronzen i sværdet. Og det har vi også fået lavet analyser på, og det kommer ned i området syd for Alperne. Og det betyder altså faktisk, at det her metal, det altså kommer mere end 1000 km væk. Altså det er ret fascinerende. Og noget af det, som vi tit bliver spurgt om, det er, jamen, er det ikke sværdet, der er kommet til Danmark? Men det er der altså ikke noget, der tyder på. Formentlig så, det man har gjort, det er, at man har importeret bronzen som bronzebare, og så har man selv støbt sværdet herop. Man var fremragende bronzestøber, og der er ikke noget som helst, der tyder på, at det ikke skulle være lavet heroppe i Danmark. Og det er jo slet ikke, hvis vi snakker urokser og køer. Men det er faktisk også i det her metal, at vi måske finder en forklaring på, hvorfor det er, at de her organiske materialer er så velbevaret. Fordi metal, eller den her bronzesammensætning, den har en særkende, og det er, at der er meget store mængder af de her to grundstoffer, nemlig antimon og arsen. Og de er faktisk ret giftige. Det er altså ikke sådan, at man ikke kan bruge sværdet, men formentlig så er der faktisk tale om, at de her grundstoffer, de har lavet sådan et giftigt miljø omkring sværdet, der faktisk har gjort, at de organismer, som normalt ville gå ind og nedbryde de organiske materialer, de kan simpelthen ikke leve her. Så måske er det i virkeligheden bronzen selv, der er skyldig årsag til, at vi har sådan et velbevaret svær i dag. Det er jo ret fascinerende. Og vores konservator, de har faktisk leget lidt med alle de her analyser, som vi nu har fået frem, og prøvet at kigge på, hvordan har de set ud fra nyk? Hvordan har sværet set ud, hvis man kigger på materialerne og får dem sat sammen? Fordi vi er så vant til at se bronzer som noget grønt, fordi det er jo det, vi ser. Men i virkeligheden, så kigger man måske på et svær, der har set sådan der ud, dengang det var nyt og funklende for 3.000 år siden. Og nu bliver jeg også nødt til at lave noget reklame. Fordi hvis man nu tilfældigvis lige er i Odense, så bør man gøre sig selv den tjeneste, at man går ind på Møndergården og går ind i forhallen. Og så har man en fin forhalsudstilling om det her svær, hvor man kan se sværet, og man kan læse mere om de her analyser. Og det er gratis, så der er faktisk ikke rigtig nogen undskyldning for ikke at gå ind og se det. Det er en oplevelse i sig selv. Og så er det tid til at høre, om der kommer nogen spørgsmål. Nej, Maria, men jeg tror, det er ret spændende, det du fortæller, så vi har slet ikke tid til at reflektere over det. Det er jo bare virkelig imponerende, altså det må man sige. Hvordan var det noget med, at havde vi også gang i nogle kulstof 14 dateringer, eller hvordan? Ja, kan du? Der kommer også nogle kulstof 14 dateringer, og vi arbejder faktisk også med muligheden for faktisk at udtrække noget DNA, men det er ikke alle analyser, som vi har på plads endnu. Så det kan også være, at jeg til næste år måske kommer til at hive det her svær frem, fordi det er altså ret spændende, og det er lidt ærgerligt ikke at komme ud med de her virkelig interessante resultater af sådan et svær her, fordi der går langt imellem, man finder noget, der er så velbevaret.
Man kan også sige, at det spændende det er jo, at hvis man laver kulstof 14 på basten, og det viser noget andet end sværdets egen datering, ikke? Så skal vi begynde at diskutere, om det er noget, der ligesom har haft nogle år på banen, før det er lagt i jorden og den slags. Det må vi se, om det kan blive så præcist, ikke? Ja, det er meget spændende. Altså, og lige nu der snakker vi også noget. Altså, der har jo været vist en enorm egenomsorg for det her svær. Altså, det har virkelig været pakket fint ind og så videre. Og det er også det, der gør, at vi jo tolker det som et offerfund. Man har simpelthen lagt det så fint ned i. Det er lagt ned i en gruppe, altså ned i et hul, det her. Og det er simpelthen den her meget fine indpakning, der gør, at det må det næsten være. Og så og vel også sammenhængen med kogegrupperne, ikke? Det er sammenhængende med kogegrupperne, men det er jo også en af de ting, vi stadigvæk afventer. Vi ved faktisk ikke, om kogegrupperne er samtidige med det her svær. Det vi kan se, det er, og nu skal vi ikke bevæge os ud i en længere historie om det, men det er, at det ligger i et helt specielt landskab, som er kendetegnet af blandt andet en meget stor mose. Og der er nogle elementer i landskabet, som også peger i retning af, at det er sådan et traditionelt offersted. Vi nøjes med at konstatere, at vi er slet ikke færdige med det svær. Og så kan vi gå videre til næste sag. Ja. Og nu hopper vi tilbage til Odense og ud til Tittenbyen, som ligger her ude øst for Odense. Og Tittenbyen, det er et stort erhvervsområde, som ligger her ved motorvejen. Og nu snakkede vi om de her store sammenhængende områder ude i Bellinge. Men Tittenbyen er faktisk et endnu bedre eksempel på det. Det område, som ligger her, det er det, som i dag er Tittenbyen. Og hvis man kigger, så kan I se alle de her røde felter. Det er vores undersøgelser. Og det betyder faktisk, at vi har faktisk totalt undersøgt det nuværende Tittenbyen. Og det har vi jo, fordi at der er efterhånden bygget på alle grunde derude. Og det betyder, at der er faktisk ikke plads til flere virksomheder i Tittenbyen. Og det går jo ikke, så kommunen er faktisk ved at udvide, og det gør de mod nord heroppe i det grønne areal. Det er cirka 100 hektar, som også bliver udlagt til erhverv. Og vi har faktisk været derude siden, jeg mener, det er 2017, vi startede på at lave forundersøgelser derude. Og i 2020 var det faktisk, gik vi i gang med udgravninger derude. Der er nemlig rigtig meget derude. Det her, det er de områder, der skal udgraves derude. Og som I kan se med de blå felter, det er der, hvor vi har været. Det er hovedsageligt den sydlige del af området, som vi graver i, og det er simpelthen fordi, at det er etapeopdelt. Så vi nøjes med i den her omgang små, jeg tror, vi er helt op på 18 hektar. Og det er meget store udgravninger, og det der også er derude, det er, at der kommer rigtig, rigtig meget. Og inden jeg går sådan alt for meget i dybden med det her, fordi det gør jeg nemlig ikke, så vil jeg lige reklamere for det her område. For hvis man nu synes, at det her det er super, super spændende, så holdt min kollega Jakob Bunde i efteråret et foredrag, et online foredrag, netop om de her udgravninger. Og dem kan man altså gå ind og finde inde på vores Facebook-side. Og ellers så kan vi altid lige lægge et link ud til dem, hvis det nu er, at der er nogen, der gerne vil høre mere om de her udgravninger. Fordi jeg kommer kun til lige at krasse i overfladen. Men det vi ser her, det minder jo lidt om det, vi så i Bellinge. I kan se, vi har de her store plamager, det er grupper, og så har vi alle de små prikker, det er stolpehuller. Og Tittenbyen, det er så kendetegnet ved, at her har man boet i alle perioder. Vi starter i bondestenalderen, og så har man simpelthen bebyggelse der helt frem til middelalderen. Og det gør, at det faktisk godt kan være ret svært at udrede det her område her. Arkeologerne skal gå og udskille de forskellige bygninger, der ligger derude. Det tager tid, men det kan godt lade sig gøre. Her er nogle af de bygninger, der er udskilt. Det man kan se, det er, at man har de her to linjer af stolpehuller. Det vil sige, at vi har at gøre med træskibede huse. Og herude, der er langt største parten, det er huse fra jernalderen. Det vil sige, det er fra huse fra omkring
500 før Kristi, og så faktisk hele vejen op til omkring 700-800. Men der ligger altså også et hus, som for eksempel det, I kan se hernede. Det er et hus fra bronzealderen, og der gemmer sig som sagt også huse fra stenalderen. Men langt, langt den overvejende del af bebyggelsen, det er fra jernalderen. Og det er, hvad jeg kommer til at snakke om bebyggelsen. I stedet for, så vil jeg snakke lidt om nogle af de absolut nyeste resultater derude fra. Og det handler om grave. Fordi til så store bebyggelser, som vi har derude, der hører selvfølgelig også nogle gravpladser. Og hvor selve de bebyggede arealer derude, de er enormt store, altså de er flere hektar store, så er gravpladserne faktisk relativt små. Vi ser en hel del gravpladser liggende spredt i området derude, og de er sådan generelt set på mellem 10 og 30 grave. Og der er både jordfaste grave, som det vi ser her, men der er altså også brandgrav. Men jeg har altså taget den her grav med, fordi det er jo mit privilegie. Jeg må tage de ting, jeg selv synes er mest spændende, og det er altså blandt andet den her grav. Vi kan se, at der ligger et skelet i. Vi har ikke ret mange gravgaver i de her grave, der er ude i Tittenbyen. Den her, der er vi faktisk lidt heldige, fordi der ligger en jernkniv. Ellers så ville vi have lidt svært ved at datere den. Men vi har en jernkniv, så vi er jo i hvert fald oppe i jernalderen. Derudover så kan man se på den måde, hvad hedder det, skelettet ligger. Det ligger på siden, og det ligger med benene trukket op under sig. Det er en såkaldt hockerstilling, og det er en begravelsesstilling, som bruges i forhistorisk tid. Og det indsnæver altså den her begravelse til jernalderen. Men nu skal I se, hvorfor det er, jeg synes, den er spændende. Hvis vi går lidt op i fugleperspektiv, så kan man se, at her imellem de her to jordvolde, der er der en række af sådan nogle sorte pletter. Og de ender i sådan to cirkelslag her. Vi ligeledes har nogle sorte pletter, og det er altså igen de her kogegrupper, som jeg viste jer før. Her der er det jo klart på en række, og vi må derfor gå ud fra, at det ikke er bogpladsrelateret, men at vi måske nok nærmere er over igen i noget af det her med samlingspladser, eller noget religiøst. Men det, der er særdeles spændende, det er, at den grav, jeg viste jer, den ligger hernede under den her præsending. Det vil sige, at den ligger faktisk ret centralt inde i et af de her cirkelslag. Og det er jo sådan set ret spændende, fordi kogrupperne, når vi har det her religiøse præg over dem, så plejer vi per tradition at sige, så er vi i bronzealderen. Mens graven, den er fra jernalderen. Så afhængig af, hvad de forskellige dateringer ender med at vise, så har vi altså to strukturer, der potentielt set kan have en del 100 år imellem sig. Og så er det jo så, man kan sætte og overveje, er det virkelig bare tilfældigt, at den her grav lige er blevet placeret i centrum af sådan et cirkelslag? Eller er det fordi, at man nogle 100 år senere stadigvæk har haft en viden om den her struktur? Måske har man endda stadigvæk kunne se det på overfladen. Jeg ved ikke, om vi nogensinde kommer helt klar på, om det er et tilfælde, eller om det er bevidst. Men det bliver i hvert fald rigtig spændende at få nogle dateringer på de her forskellige anlæg for at se, hvad der er, om der er nogen som helst form for samtidighed, hvor langt der er imellem dem. Og så må man jo lade noget af det være op til ens egen fantasi, hvad det så ender med. Men for at blive ved gravene, så har jeg til her taget et eksempel med på en anden grav. Og som sagt, gravene er fra jernalderen. Det er vi ret sikre på, at det knytter sig til de store jernalderbebyggelser herude. Men det, der faktisk er rigtig fascinerende og rigtig spændende, det er, at vi har skeletterne bevaret. Det er ikke så tit, at de er så velbevaret, når de er fra den her periode. Der vil de som regel være helt opløste. Hvis man er rigtig heldig, vil man kunne se et aftryk af dem, eller så ser man egentlig blot selve graven, altså selve nedgravningen. Men herude, der er vi altså ret heldige, og det er der formentlig en ret god grund til, som hænger sammen med jordbundsforholdene. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan forklare det, fordi her der kan man se en af søgegrøfterne fra forundersøgelsen derude. Og her forrest i billedet, der kan man se, at selve undergrunden, altså selve røgjorden, den er helt hvid,
Og så kan man se, at der er en hel masse store nedgravninger i den. Og jeg har lige taget et andet billede med, det er fra et lidt andet sted i Tittenbyen, men princippet er det samme. Her kan man se røgjord, undergrunden, som den traditionelt ser ud, den er sådan fin gul. Så sker der et skifte, og så får man den her fuldstændig hvide undergrund. Og lige så snart skiftet sker, så kan I se, så kommer der en masse store nedgravninger. Og det tyder altså på, at man helt bevidst har gravet ned i den her undergrund for at hente materialer. Og det var vi jo meget spændt på, hvorfor det egentlig var, at man ville det. Så vi allierede os med folk, der vidste noget om det, og det gør folk, der arbejder med jord. Så vi havde fat i NCC, deres laboratorier, for at høre, om de ikke ville hjælpe os med at prøve at bestemme, hvad det var for en type råstof, vi havde med at gøre her. Og de synes heldigvis, det var vældig spændende. Så de har lavet nogle analyser for os, og de kan så sige, at der taler om et særdeles finkornmateriale, som er stærkt kalkholdigt. Faktisk er der 48,5% i, hvilket svarer til det, som man kalder for mavl. Og det tyder jo altså på, at vi her har en helt bevidst mavlgravning. Og det var især i 1800-tallet, man gravede efter mavl. Man brugte det til at sprede ud på markerne for at forbedre markernes, altså jordens kvalitet. Og altså et godt bud kunne jo være, at en af grundene til, at de her skeletter faktisk er så velbevaret, det er, at man har udspredt den her mavl her. Et andet bud kan jo også være, at vi har så ikke fået analyseret de mindre kalkholdige, hvad hedder det, undergrundsjord derude, men det er jo meget muligt, at undergrunden derude helt generelt er kalkholdig. Men det her, det er altså også et eksempel på, hvad man finder, når man graver. Det er ikke kun forhistorie. Nogle gange så finder man faktisk også eksempler på nyertids landbrugshistorie. Ja. Vi har, fået et spørgsmål om hårdsværet. Skal vi tage det nu, Maria? Ja, lad os bare det. Ja, vi tager det. Det er Rikke, der spørger om, om der er slid eller brugsspor på sværet. Det var et godt spørgsmål. Ja, fordi jeg kan ikke huske, om vi har... Jeg er ret sikker på, at det ikke er. Ja. Jeg siger, at det er ikke 100%, men det mener jeg ikke, der er. Der er ikke tydelige brugsspor i det. Nej. Og så i den anledning, Maria, så tænkte jeg, har vi har ikke skrevet noget om det endnu, vel? Men der kommer jo med garanti. Der kommer helt sikkert noget. Der er skrevet en enkelt artikel om selve fundet i Hejas tidsskrift, Fynboer Arkeologi. Men ellers så er de her resultater faktisk så nye. Så det bedste sted, altså det lyder åndssvagt, men det bedste sted er faktisk at tage ind og se den her forhalsudstilling. Fordi der kan man se sværet, men der er altså også en masse uddybende tekst om det, jeg har fortalt nu her. Det har jo kun været meget kort. Så hvis man har muligheden, og det er, den er altså der i nogle måneder endnu, så vil jeg da klart anbefale, at man selv går ind og kigger på det her svær. Og ellers så må man væbne sig med tålmodighed, for der bliver helt sikkert skrevet noget samlet om alle de her undersøgelser på et tidspunkt. Ja. Nej, men vi kan fortsætte, Marie. Vi kan fortsætte. Godt. Jamen, så rykker vi væk fra Odense op til Strib, op til noget, der hedder Abelonelundvej. Et meget smukt sted, som I kan se. Og heroppe, der skal der også bygges boliger. Der bliver bygget på livet løs rundt omkring. Og det har betydet, at heroppe, der så har vi i foråret forundersøgt faktisk 10 hektar, så et kæmpestort område. Og vi startede ud med meget lange og meget tomme grøfter, og det havde vi faktisk i en meget lang periode. Men så skete der det, at der dukkede faktisk den her lille fine gravhøj op. Og jeg siger lille fint, det er jo lidt svært at se på det her billede, så jeg har lige taget en målstok med. Det er faktisk en lille fin rundhøj, vi ser her. Det er naturligvis kun den absolute bund, der er tilbage. Men det man kan se, det er den her meget fine, velbevarede randstenskæde, som man kan se liggende lige så fint. Hvis I kigger godt efter, så kan I faktisk også se bagved gravhøjen. Der er der lidt vådt, og der er sådan lidt mørk jord.
Og det er faktisk lidt sjovt, fordi den her gravhøj, den har ligget ned til en lavning. Og det er ikke sådan en helt typisk, hvad hedder det, placering for en gravhøj. Men der har sikkert været en god grund til, at man har lagt den der. Hvis man kigger lidt nærmere på den, så kan vi se, at det er faktisk ikke bare en gravhøj, men det er faktisk resterne af en dyse, en stendyse. Og det er vitterligt resterne, der er ikke ret meget tilbage, men det vi kan se her ved pilene, det er faktisk de stenspor, hvor sidestenene har stået. Altså de sten, der har båret topstenen. Og herinde, der har vi gulvet i dyssen. Det er lavet af knust hvidbrændt flint. Vi har ikke ret mange deciderede genstandsfund herfra. Men det er faktisk en ret fin bund af en dyse. Jeg har lige taget det her maleri med, for at man ligesom kan se, hvad det er, vi snakker om. Altså vi snakker om en gravhøj, altså en dyse, som formentlig er lavet i perioden fra omkring år 3500 til 3200 før Kristi. Det man kan se, det er den absolute bund af de fjernede sten, som har været der. Og det der jo har været, det er, at de her små gravhøje, nogle af de tidligste, de var egentlig bare beregnet til én begravelse. Altså det er én person, der har været begravet i den her dyse. Og i dag, der ser man jo kun resterne, men dengang de blev lavet, der var hele det her dyssekammer, det var altså dækket af jord. Men på de 5.000 år, der jo efterhånden er gået, så sker der det, at vind og vejr, det eroderer, og lige så stille, så kommer dyssekammerne frem. Stenene, de begynder at være i vejen, fordi man vil jo gerne dyrke jorden, og så har man altså fjernet de her kæmpe store sten, og det der jo så er tilbage, det er bogstaveligt talt resterne, den allernederste rest af sådan et dyseanlæg. Men det føles rigtig, rigtig godt, at vi trods alt nåede at få fat i bunden, og dermed også placeringen af den her dyse. Og det var en af de kortere historier. Så jeg ved ikke, om der er nogen, der når og kommer nogen med nogle spørgsmål. Nej, det er der ikke. Kort var godt, som man siger. Men det vil sige, at det er så nok også, fordi den ligger der i lavningen, at der trods alt er noget bevaret, ja, altså bloven ikke har fjernet. Det er det højst sandsynligt, ikke? Altså den har ligget så lavt, så man har kunne køre hen over. Og man kan jo også tydeligt se, at når man kommer helt ned, kører lige tilbage, at randstenene er jo stadigvæk, så man har altså ikke kommet så langt ned. Det har været de store megalitter, de store sten. Ja. Som har været i vejen. Det kan jo også, altså, det her det er jo sket for 100, måske 200 år siden, så det kan jo også være, at man har haft behov for at bruge de her sten til noget andet byggeri. Altså, det har jo været dejligt nemt med sådan nogle store sten, der bare lige har været der. Men altså, man kan stadigvæk være heldig at finde spændende ting i jorden. Ja. Men vi iler videre. Vi iler videre. Og vi kommer faktisk tilbage til Hårre, eller det vil sige, at vi kommer tilbage til Thor Bakkegård, som faktisk ligger 1 kilometer fra Hårresværet. Og jeg kan med det samme sige, at i 2021 har vi været rigtig meget ude på Vestfyn. Og det synes jeg jo personligt er rigtig, rigtig spændende, fordi det er faktisk et af de områder, hvor vi ikke er særlig tit, og vi derfor har flere blanke områder, end for eksempel inde ved Odense, hvor vi jo er rigtig meget, fordi der sker rigtig meget byudvikling. Herude, der er vi ikke så tit. Så når vi får chancen, så er det altså bare lige, i hvert fald for mig, en tak mere personligt, eller ikke mere personligt, mere interessant. Og Thor Bakkegård, det er en rigtig stor gård, som ligger ud til Assensvejen. Den skulle udvide, og det var vi sådan set vældig godt tilfreds med, fordi hvis man kigger her, så ser man et udgravningsfelt, som er 8 år gammelt. Der havde vi nemlig de første udgravninger derude, og dengang der påviste vi resterne af en bebyggelse fra sen vikingetid, ældre middelalder. Og i år fik vi så store dele af den. Sådan at vi faktisk næsten kan sige, at vi har en færdig undersøgelse af den. Det er en meget fin og velbevaret bebyggelse, der ligger her. Vi har kernen af bebyggelsen liggende hernede. I kan næsten se, hvordan der er flest stolpehuller der. Og hvis vi lige zoomer lidt ind, så kan vi se husene, de ligger her.
Det er en helt karakteristisk type af huse, som er, og den har jeg egentlig ikke haft en skitse med af, men nu har jeg jo snakket om toskibede og treskibede huse. Nu rykker vi op i en periode, hvor husene bliver etskibede. Det vil sige, at de stolper, der bærer taget, de står nu i selve væggen. Så nu har man kun et indre rum. Og det, der er karakteristisk for de her huse, det er, at de har sådan et let buet forløb. Og dem kan vi datere relativt præcis til 1000-tallet, 1100-tallet. Og det, I kan se her forneden, det er faktisk, hvordan de kunne have set ud, det her rekonstruerede huse fra Fyrkat, der netop viser det her let buede forløb. Og den her plads er jo super spændende, fordi dels er det her ikke noget, som vi graver særligt tit af på Vestfyn. Graver de hele tiden ikke særligt tit på Vestfyn. Men det er faktisk også lidt spændende, hvis man løfter blikket en lille smule op og kigger på selve det ejerlav, som den her udgravning ligger i. Det vi ser her, det er Torp ejerlav, som det så ud i 1789. Og den her røde klat, der ligger her, det er bebyggelsen ved Torp Bakkegård. Og vi har så en bebyggelse, vi har jo allerede nogle af husene, Kuster 14 dateret, det fik vi jo gjort for 8 år siden, og vi kan altså se den bebyggelse, der ligger fra 1000-tallet og op i 1200-tallet. Og det, der jo er lidt spændende, det er, at Torp ejerlav, det er altså ikke opkaldt efter Torp Bakkegård, det er opkaldt efter den bebyggelse, der ligger her, nemlig Torp Landsby, som traditionelt set har været det, man kalder for en udflytterby, det vil sige en by, der er flyttet fra en anden by. Og det mener man er sket på et eller andet tidspunkt i løbet af den første halvdel af middelalderen. Traditionelt set har man sagt, at den kommer herover fra det her område, der ligger herover, hvor man har en landsby, der hedder Sandager. Men med vores viden om, at man nu her helt centralt har en bebyggelse, som er ældre end den, man har her, så skal man nok til at overveje, om ikke vi i virkeligheden har det ældste Torp liggende her. Og så det, der er sket, det er, at i løbet af 1200-tallet, der er man simpelthen gået fra at bo heroppe til at flytte sin bebyggelse herned, hvor den jo ligger noget mere asymmetrisk i ejerlavet, end man traditionelt ser. Normalt så vil man gerne have sin bebyggelse centralt i sit ejerlav, fordi så er der lige langt ud på byens marker fra alle sider. Så en gang imellem, så er det også sjovt at sætte sådan nogle udgravninger her ind i et lidt større perspektiv og se lidt mere på, hvilken betydning har det for eksempel for landsbydannelsen. Og ja, der skulle der være nogle spørgsmål til det? Der er ikke kommet nogen spørgsmål. Jeg sidder lidt og tænker på, hvordan er det nu med stednavnene, Maria? Fordi Torup, altså Rup-endelsen der, ikke? Mm. Det er sådan en typisk udflytterby-endelse. Dybest set så betyder det, at man har haft en rydningsby. Det vil sige, at man har ryddet noget land for at lave den. Og der plejer man at sige, at den her type, de er udflyttet fra en anden landsby. Men det kan jo sagtens være, at man har haft den heroppe, og så den er flyttet herned. Dybest set så siger det jo blot, at det er en rydningsby, og det er det. Så navnet er sikkert flyttet med, selvom... Ja, eller ændret i processen, eller der kan være masser af forklaringer på det. Ja, spændende. Ja, men der er ikke nogen spørgsmål. Jamen altså, jeg går ud fra det, fordi det er klart og tydeligt, det jeg siger. Altså, Jens har skrevet til os, at der er ikke meget at spørge om, fordi vi kommer godt rundt om det hele. Nå, så det er jeg glad for at høre. Det er nok det. Godt. Jamen, så iler vi videre til den sidste, som jeg har med i den her omgang. Der skal vi til Aarup. Så vi bliver faktisk i nærområdet. Det ligger 4 kilometer fra Torp Bakkegård, sådan cirka. Og heroppe ved Aarup, ved noget, der hedder Bakkehusene, der skal man også bygge boliger. Der sker rigtig, rigtig meget rundt om i kommunerne, og det er vi jo glade for, fordi det betyder, at vi får en masse nye indblik
i forhistorien og i historien. Men hvad hedder det, bakkehusene, de ligger her på den her trekant her. Og i efteråret her i 2021, der var vi ude og forundersøge. Og jeg tror nok, jeg kom til at sige, at vi regner egentlig ikke med, at der kommer så meget. Men de blå arealer, der er her, det viste sig faktisk, at der kom faktisk næsten 3 hektar med bebyggelse derude. Og det kom i hvert fald for mig som en kæmpe overraskelse, at der var så meget derude. Og vi er i gang derude nu, så det er sådan en 2021 smagsprøve på 2022 udgravning, det her. Her kan I se, det her det er statusbilledet, som det så ud i går. Vi er rigtig godt med derude, og der kommer rigtig meget. I har efterhånden set de her huse. En del gange, de her landmålerstokke, de står i de tagbærende stolpehuller. Her der har vi at gøre med et af de her klassiske træskibede jernalderhuse. Vi er i perioden igen, i det vi kalder forældrejernalder. Formentlig i perioden, nu siger jeg det meget bredt, fordi vi mangler stadigvæk at få nogle helt præcise dateringer, men i perioden 240 Kristi, 200 efter Kristi. Og her der er billedet egentlig lidt det samme. Vi har også bebyggelse fra stenalderen. Det ser ud til, at vi har bebyggelse fra bronzealderen, og så har vi ret meget bebyggelse fra jernalderen. Hovedparten her er igen bebyggelse fra jernalderen. Men her skal I se, hvorfor det var, jeg egentlig forventede, der ikke kom så forfærdeligt meget. Fordi sådan her ser undergrunden ud der. Det kræver, vi har heldigvis en dygtig gravemaskine, hører. Fordi det er faktisk rigtig svært at arbejde i det her jord. Den er stenet, den er gruset, og egentlig ikke, ikke særlig rar. Og derudover, så ligger området her i udkanten af det, som vi kalder det højfynske dødislandskab. Og det er jo særligt kendt ind omkring Vissenbjerg området, hvor vi har det her meget kuperede landskab. Og det består altså af de her grusede banker af jord. Vi har store dødishuller, og vi har, små indlands, blandt andet har vi her en stor sø. Det er et udtørret søbassin i dag, der hedder Nerek her, og som er fyldt med stener eller fund. Og det, der er helt generelt er kendetegnet for det her område, det er, at vi finder faktisk relativt meget stenalder der. Det har været rigtig godt for stenaldermennesket, som gik på jagt som jade, fordi der har været skov her, der har været små søer. Det har været knap så godt at dyrke som landbrugsjord. Men altså på den her store fine knold, der ligger her, der har der altså faktisk ligget en relativt stor bebyggelse fra jernalderen. Der trækker bagud i tid også. Men det, der faktisk er lidt spændende, og det er noget af det, som vi kommer til at skulle undersøge meget nærmere, gå meget nærmere ind i, det er, at husene der, de adskiller sig en lille smule fra det billede, vi ser andre steder. De har nogle lidt andre dimensioner, de har nogle lidt andre orienteringer, end vi er vant til. Og det gør altså, at den her udgravning er rigtig spændende, fordi den kommer til at nuancere vores billede af bebyggelserne inde i det her dødslandskab rigtig, rigtig meget. Men hvis vi lige vender tilbage til nogle af resultaterne, så har vi også her en tilhørende gravplads. Vi har en lille samlet gravplads, som består af nogle jordfæstegrave. Og så har vi nogle spredte brandgrave rundt om på pladsen. Her har vi resterne af en urnegrav. Altså, der har man simpelthen resterne af ligbål lagt ned i den her urne. Men vi har også de her brandplatgrave, hvor vi kan se, at der er et stort inventar af keramik. Og blandt andet det her ret fine miniatyrkar, som er et af de absolut nyeste fund, der er kommet derude fra. Og her har vi igen en lidt bredere datering, men til det, vi kalder for ældre hjerner, altså den periode, jeg lige nævnte før. Og lige for at runde helt af, så har jeg lige taget det her kort med fra 1800-tallet, der viser området. Vi har Aarup liggende heroppe, og Aarup er ikke på billedet, fordi Aarup er en stationsby. Så den er simpelthen ikke anlagt på det her tidspunkt. Til gengæld har man Skydebjerg, der ligger hernede, som er
den middelalderlige landsby, som vi formentlig har en, hvad hedder det, byggelsen. Nu siger jeg, at den knytter sig til den middelalderlige landsby. Det er jo selvfølgelig ikke korrekt. Det er formentlig en forgænger til det, der sidenhen ender med at blive Skydebjerg. Med al sandsynlighed, så kan vi bare sige, at Skydebjerg området der, det kan vi nu trække helt tilbage til, at der har simpelthen været stort set kontinuerlig bebyggelse fra stenalderen og frem til i dag. Og så lige for at slutte helt af, så har vi, det skal I bare lige lægge mærke til, hvis man kigger godt efter, så herude, der har vi et stort vådområde. Herover har vi et stort vådområde. Her ved den her grønne stjerne, der har vi Skydebjerg fundet. Og Skydebjergfundet, det er det, vi ser her. Det er et gammelt fund, og jeg bliver altså lige nødt til at læse op, fordi lige her, der er jeg lidt på bare bund, fordi jeg har jo faktisk ikke set det andet på det her billede her. Men det består af to store snodede halsringe, som var lagt oven på et hængekar, det er det, vi ser her i midten. Og så har der været smykker og dele af et skjold. Og nu kommer det, der er interessant, fordi da man fandt det her fund, der var det hele indpakket i plantefibre. Og jeg synes jo, det er ret interessant, at vi altså er 4 km fra hårfundet. Vi har et næsten jævngammelt fund, der har været pakket ind i plantefiber. Og det viser bare, hvad det er for et spændende landskab, vi er i. Og med de ord vil jeg skynde mig at sige tak. Det består jeg godt, Maria. Man skal slutte på et højdepunkt. Ja. Det er vildt spændende og interessant, hvordan tingene ligesom kan binde sammen, selvom altså de her undersøgelser, de er jo baseret på byggeri og så videre, så det er jo ikke engang os, der vælger, hvor det er, der skal laves undersøgelser, men at det alligevel hænger sammen, det synes jeg. Det er super spændende altså. Ja, det er så. Mens folk får tænkt over, om der lige er et eller andet, de brænder ind med, så har Inger spurgt, hvor langt der er imellem de to Torup'er, eller den bebyggelse, hvor langt den ligesom flytter. Det er ikke ret langt. Det er, jeg tror, det er 500 meter eller sådan noget. Altså, ja. Vi snakker ikke for mange kilometer. Altså, det er inden for et relativt lille areal. Så det er måske bare noget med, man har fundet ud af, at jorden er bedre derude. Der har helt klart været nogle forhold, der gør, at man har sagt, okay, det giver mere mening, at vi flytter. Og jeg tror ikke, man skal ikke forestille sig, at man bare har sagt, nu nedlægger vi bare landsbyen og flytter. Man har jo nok bare gjort det, man har nok bare sævet afsted, som man nu har haft behov for det, når nu husene er ved at blive for gamle, eller et eller andet. Ikke? Ja, det kunne man sagtens forestille sig. Ja, og der kom, nu kom der lige et spørgsmål, jeg var lige så tæt på. Nå nej, jamen det er bare ros. Andreas, det kan vi også godt lide. Roser dig. Super spændende som altid. Jamen det er jo også et privilegie at få lov at kigge ind i det her sprit nye, materiale, der dukker op. Ja. Men med det, Maria, så tænker jeg, at vi to, vi vil sige tak for i aften. Og nej, nu kommer der mere, men det kan være, det bare er... Det er bare mere fra samme skole. Det lapper vi bare i os. Men hvad er det? Så vi vil bare sige tusind tak for i aften, og tak til alle jer, der kiggede med, og så håber vi at ses næste gang. Tak for i aften.